Iværksætter Martin Thorborg har besøgt en af KFUM Sociale Arbejdes socialøkonomiske virksomheder, og han har følgende råd at give omkring det at drive virksomhed, hvor også udsatte borgere medvirker. Altså min oplevelse af de mennesker, der arbejder med det her, det er de ildsjæle og virkelig gerne vil det her. Altså det er sjovt at se, at når man tager fat i noget konkret, og man kan se, at det er noget, de kan gøre her nu, så tændes lys i øjnene på dem alle sammen, og så sidder de næsten ikke kan stoppe. En af de ting, jeg råder dem til, det er simpelthen at lave nogle aktiviteter, der kan løbe over hele året, og så lave nogle deadlines, sådan, så der hele tiden, det er indlysende, ikke, at det er nu her på lørdag, at vi har nogle kursusdeltagere, der skal lære at presse æbler for eksempel, eller nu skal vi, der skal sættes hegn op, så hjorten ikke kommer og spiser vores afgrøder. Lave nogle opnåelige mål, som man kan gå efter, fordi det kan være med til sådan at holde niveauet eller tempoet og glæden ved arbejdet op. Altså det, at det er socialt udsatte mennesker, giver selvfølgelig nogle udfordringer, for det er klart, der er jo forskellige mennesker, der har forskellige ting, som de slås med. Jamen altså, jeg anbefaler dem blandt andet at gå på Amino, som er en iværksætterportal, som jeg selv lavede for lige knap 9 år siden, og der kan man gå gratis ind og få hjælp og vejledning. Og blandt andet har jeg rådet dem til at bruge blandt andet Facebook som markedsføringskanal. Den er gratis, og i og med, at de sådan forankrer sig lidt lokalt samfundet, hvis de kan få lokale folk til at sådan like deres Facebook-side, jamen så kan de holde mig opdateret, når der er nye aktiviteter på gården. Og der er jeg anbefalet, at de går på Amino og spørger, fordi der er en masse iværksættere, der ved en masse om, hvordan man markedsfører sig på Facebook, og der kan de jo gå ind hele tiden og lige sige, hvordan var det lige, man gjorde den og den ting. Så på den måde kan de blive lidt selvhjulpne, uden det koster 5 flade øre.